Da jeg var noget yngre end i dag, der gik jeg meget op i sådan noget renæssancemusik, krumhornsmusik. Og her er en lille melodi, som jeg lærte dengang. Ja, det er ikke, fordi jeg er i form på den. Men det er også lige meget. Den melodi der, den har jeg så brugt som udgangspunkt for en sang, der hedder Håbet har 2 døtre. Og prøv at høre her. Nu kommer starten, hvor Mads han spiller temaet på folk. Det er sådan et anker, man kaster ud i fremtiden. Og Håbet har 2 døtre. Den sang bygger på en gammel legende, en historie, en myte fra kirkefaderen Sankt Augustin, der levede omkring år 400. Den handler kort om, at håbet har 2 døtre. Den ene hedder vrede, den anden hedder mod. Altså vreden mod al uretfærdighed og mod til at gøre noget ved. Og det handler den her sang om. Håbet har 2 døtre. Håbet har 2 døtre, og de er vidunderlige. Alle smiler bredt, når pigerne går forbi. Håbet har 2 døtre, og jeg hører alle sige, uden dem var livet til en ren parodi.